Og velkommen til min kanal. Jeg er Marølle, og i dag skal vi lave endnu en prinsesse, og vi skal lave Pocahontas i dag. Jeg teasede lidt, at vi også snart skulle lave Askepot, så I må vente. I dag er det Askepot. Ikke Askepot. I dag er det Pocahontas. Men altså. Kom så, Maria. You can do it. Pocahontas har lidt mere kantet øjenbryn. Måske lidt mere sådan her, faktisk. De er faktisk lidt mere sådan her, men bredere. Dem her, de er mere bløde, hvad jeg lige husker. Jeg vil heller ikke have det samme, som da vi lavede Snehvide. Det kunne godt være lidt, eller det her måske, så løftet dem. Nej. Dem her. Nej, de er meget pjusket. Det har hun faktisk ikke. Lidt eller dem her. De er lidt for bøjet. Hun har meget mere kantet øjenbryn. Sådan her. Det kan vi godt sige, kan vi ikke det? Eller dem der. De bøjer meget mere, end hvad jeg lige sådan havde forudset, de ville. Wow, hvorfor bøjer de sådan? Ej, der er bare overhovedet ikke nogen, der bare sådan siger, dem her. Der var nogen lige før. Hvad var det for nogen? Jeg tror bare, jeg tager dem her. Så jeg gør dem lidt længere. Ja. Og så skal vi kigge på ansigtet. Hun har ikke så lange øjenvipper. Jeg har lyst til at give hende denne her. Ej, den er nemlig så smuk. Og så har hun sådan ret korte øjenvipper. For søren. Der er noget hernede, vi skal have af. Tak for det. Ej, hvor er hun fin. Jeg kan godt lige tænke mig lige at kigge lidt nærmere, hvad vi har. Der er også dem her fra Miko. Ej, hvor er hun bare smuk. Altså, jeg tror faktisk, jeg tager dem her. Og så har hun sådan rimelig røde læber. Men meget naturligt røde. Altså, jeg gad godt, det også var på overlæben, og ikke kun underlæben. Dem her, de er sådan rimelig nye for Praline. Så det er ikke nogen, jeg har brugt som... Altså, jeg elsker jo den her. Det er bare ikke særlig meget rød i. Men ellers, så kan hun bare have dem her. Hun er virkelig flot. Ej, hvor jeg vil med hende. Nå, hun har jo så meget langt hår. Wow, det var ikke lige den, jeg havde regnet med, jeg ville trykke på. Jeg havde egentlig trykket på den, men nej, hvor var det flot. Okay, meget, meget langt hår. Jeg tænker faktisk, at vi skal ind og finde noget custom content i dag. Jeg kunne godt tænke mig, hvis det var Maxis Match. Det er det der ikke. Men det er dem, der kommer længere nede. Hun har ikke bølget hår. Hun har helt glat hår. Sådan noget som det her. Ah. Der kan jo nok godt være en lille smule bølge i. Men jeg kunne godt tænke mig, at det var helt glat. Fordi, den er godt nok også fin, den her. Hold nu op. Ej, hvor er hun bare smuk. Glat hår, glat hår, glat hår. Lang, lang, langt hår. Der er godt nok nogle fine her. Kunstvolden. Sims Trouble har også altid noget virkelig godt hår. Det kunne også være denne her faktisk. Men jeg er stadigvæk mest til den første, vi trykker. Det er jo typisk mig. Jeg vælger tit det første og det bedste. Ej, hvor er det altså bare fint. Det kunne være denne her. Man kunne også gå ned og kigge på Mikos, fordi at Miko har tit sådan noget meget, meget langt hår.
Altså, jeg vil gerne have det løst. Altså, der skal ikke være fletninger og sådan noget i. Det er ikke så meget hende. Selvom det er også virkelig flot. Denne her er også meget fin, faktisk. Den kan jeg også godt lide. Er der en lille smule? Nej, der er ikke fletning i. Okay. Der er også denne her. Ej, det er også med fletninger. Ej, prøv lige at se her. Jamen, hun er sindssygt smuk med alt det hår, der er. Hun er virkelig en flot simmer. Skal jeg se her. Jamen, prøv lige at se det her hår, ikke også? Det er fra Kunstvolden, som jeg nævnte sidst. Altså, wow, det er altså virkelig flot. Det er den her også. Det er også fra Kunstvolden. Men det er ikke den farve, som hun har. Det er meget langt det der, men det er ikke det, jeg vil have. Jeg vil helst ikke have det opsat. Jeg vil helst bare have det løst. Sådan lidt ligesom det her. Jeg synes, det sidder lidt for pænt, gør det ikke det? Jeg troede ikke, det ville være så svært. Okay, jeg går op. Jeg går op og kigger på det, vi havde allerførst. Det var Clumsy. Der. Okay, det er måske ikke den, jeg allerbedst kunne tænke mig. Der er også den her, den er også bare så fin. Jeg tror faktisk mere på denne her. Fordi at det er ikke for bølget, men det kunne lige ligne, der var lidt blæst i. Eller den her. Og måske mere den her, faktisk. Ignorer mig, der scroller ned igennem hårene og tænker, er der noget andet, jeg har misset? Det sker ikke lige nu, vel? I har ikke opdaget det. Det er ikke det, der sker. No, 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 no. Der er også den her helt glatte. Men nej, jeg tror, jeg siger stop, og så tager jeg den her. Og hun har en meget blå halskæde. Kan jeg vide, om jeg har en blå halskæde? Skal vi lige søge på blå? Blå. Det kunne faktisk godt være sådan noget som denne her, hun havde på. Det er det ikke, men den er meget fin. Blue, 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 blue. Men den er også meget voldsom, synes jeg. Ja, mange af halskæderne, de ser meget voldsomme ud. Men man kunne også bare vælge noget helt andet, hun havde på. Der er også den her. Altså, det kunne godt passe til sådan lidt ø-natur-tema. Så det tror jeg, vi tager. Men så kunne jeg godt tænke mig en brun kjoleagtig. Brun. Jeg håber bare, der er et eller andet pænt. Wow. Okay, den her kan jeg faktisk godt lide. Den kan jeg faktisk rigtig godt lide. Du, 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 du. Der er også den her. Ej, hvor den cute. Men jeg tænker ikke lige den. Er der noget andet? Altså, jeg ved godt, vi ikke finder noget, som passer perfekt. Ej, den er altså også lidt sød, den her. Eller så skal man køre sådan noget her. Det er også meget sødt. Den kan jeg godt lide. Også high school-agtig. Den her er altså også mega fed. Den kunne godt være inspireret af hende også. Men man kan ikke se halskæden. Den her. Ej, hvor er der bare mange fine, man sådan lidt glemmer. Er der? Jeg har lyst til at tage den nu. Den var jeg ikke så vild med. Der er også denne her. Så kan man rigtig bevæge sig. Jeg bruger den ikke særlig tit, men nej, hvor jeg synes, den er fin. Hun er jo sådan en natur en. Så det kunne jo godt være. Eller den her, det er heller ikke en, jeg sådan rigtig bruger. Men den er faktisk rigtig fin. Ej,
nu tror jeg, jeg siger stop, fordi nu har jeg kigget på så mange, jeg tror, det er det, jeg gør. Så kunne det være lidt sjovt med nogle blå sko, men jeg kan ikke helt finde ud af, det her, det er jo ikke et sæt, jeg normalt vil gå i, så hvad for nogle sko vil passe til? Altså, jeg har lyst til blå på grund af hendes halskæde, men jeg kan godt se, at det matcher jo overhovedet ikke resten af tøjet. Hvad for nogle sko vil man have på til sådan et fint sæt? Jeg tænker jo sådan lidt stilettestøvle-agtigt. Skal vi lige ned i juice? Her er der Pipco, nej. Så er der dem her, det er vist juice alle sammen. Jeg kunne godt tænke mig, at de stadigvæk skrev det, selvom man skifter farve. Jeg tænkte lidt mere den støvle, vi også fandt til Snehvide. Det var mega fed. Ellers skal man have sådan noget her. Ej, det er jo faktisk også lidt sjovt og lidt anderledes. Men så tænker jeg faktisk også, måske man ikke skal finde en støvle som sådan. Det var dem her, hun havde. De er mega fede. Men jeg tror faktisk, jeg gerne vil have brun. Jeg tror faktisk, at brun vil være mega fedt her. Dem her kunne man godt. Altså dem her, de er altså lidt seje, synes jeg. Dem har jeg faktisk lyst til at tage. Nu har jeg valgt dem. Har vi nogle høje strømper, vi lige kan have på her? Sådan. Jeg tænker også, at hun skal have noget armbånd af en art. Men sådan lidt mere frit. Ja. Skal vi have sådan en blomsterting? Nej. Det synes jeg faktisk ikke, vi skal. Den her er faktisk meget fin. Måske med nogle helt neutrale brune negle til. Ej, hvor er hun bare mega smuk. Ah, hvor er hun fin. Men det kan godt være, hun er fin. Men skal vi ikke også lave et alternativ? Det synes jeg, vi skal. Og jeg tænker som alternativ, tænker at vi skal have håret sat op. Fordi det vil være anderledes. Og det kunne være sjovt at prøve denne her, eller hvad? Ej, det har jeg faktisk lyst til. Jeg tænker, hun beholder den der halskæde. Skal vi have lidt mere? Ja, ej, hvor er hun bare mega smuk. Skal vi prøve at køre noget blåt lilla tema? Så der er lidt for meget gang i farverne i det her. Også meget, meget blå. Den er faktisk meget fin. Kører den i den brune. Der kan godt være, at der ikke er så meget farve i, faktisk. Altså, jeg tænker stadigvæk lidt naturligt farve. Men der må godt være lidt mere farve på. Der er også denne her. Den er også meget sød. Ja, det kunne man da godt. Det er lidt anderledes, end hvad jeg plejer. Så kunne vi lige tage sig din over. Måske lidt mere smudge. Som denne her. Og noget på kinderne. Den der er faktisk meget fin, er den ikke det? Kan man næsten ikke se den. Så er den her. Ej, var hun fin. Okay. Har vi et eller andet spændende hernede? Det kan være, at man skal altså vælge noget blå. Ej, jeg kan virkelig godt lide de her brunlige farver på hende. Hun er super smuk. Vi kan også bare gå sådan her ind og så tage det her. Det er faktisk lidt sjovt. Men nej, det tænker jeg faktisk ikke, vi skal. Der er også den her. Eller den her. Ej, hvor er hun fin. Jeg tænker, vi går op. Vi går opad. Finder noget anderledes. Hold da op. Det vidste jeg ikke engang var i spillet. Det er ikke lige det, jeg ville vælge.
Lad os se, lad os se, lad os se. Vi kunne godt, ved hvad, det behøves jo heller ikke være helt vildt anderledes. Altså, det her, det er måske lidt for meget. Skal man tage den her? Nu vi har, jeg kan godt lide hende i bukser. Jeg synes, det ser mega fint ud til hende. Hvad var det, vi havde heroppe, vi også kunne lide? Den her er altså også bare super fin til hende. Ej, prøv lige at se med de der til. Måske bare lige en anden farve. Eller den her. Ej, den her kan jeg virkelig godt lide. Ej, det er den her, vi tager. Men så tager vi lige nogle andre sko. De her sko. Jo, det var de sko, vi valgte. Nej. Hvad for nogle sko skal du have til? Lige ved at vælge katteskoene, men det tænker jeg faktisk ikke, hun skal have. Skal hun have Batu-sko? Det kunne man faktisk godt. Dem her, de passer faktisk rigtig godt til. Ej, okay, jeg har faktisk ikke lyst til at lave helt vildt meget mere om på hende. Jeg kan godt lide hende, som hun er. Okay, jamen så lad os vælge noget pænt brun tøj. Jeg tænker bare, at vi kører totalt brun tema. Vi kunne også køre sådan noget her. Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes, det sidder lidt for tæt der, eller det ved jeg ikke. Ej, hvor er hun flot. Lidt for meget gang i farverne. Jeg synes virkelig, hun er pæn. Ej, prøv lige at se. Den her, den er også meget anderledes, end hvad jeg plejer. Hvor så? At vælge. Men ikke helt det, som jeg vil have. Jeg ved ikke helt, hvad jeg vil. Igen, jeg elsker den her kjole. Den er bare så fin. Og denne her, den synes jeg faktisk var rigtig flot til hende. Jeg synes faktisk, den her mørkebrun er rigtig, rigtig fin. Hvad er det her? Nå, så skifter den. Jeg kan godt lide den her mørkebrun. Og så nogle hæle til. Ikke lige dem der. Nej. Hvad er det her for nogle sko? De er klare hæle. Dem har jeg altså ikke lagt mærke til. Er noget mere sådan noget her. Pipkos her kan jeg faktisk rigtig godt lide. Godt. Lad os få dig en brun top. Ej, hvor er den der egentlig fin. Den kunne du godt træne i. Og så, ej, den brugte vi altså sidst. Kan vi vælge nogle andre til dig? Jeg synes, det er lidt svært, hvad for nogen jeg skal vælge. Jeg tror, jeg vælger dem her. Skoene er faktisk også okay til. Sneakers. Dem her. Og med et par strømper til. Kan man vælge en lidt mere brunlig farve? Dem her. Se, så matcher de også shortsene lidt bedre. Ej, jeg er vild med hende. Okay. Det her, det skal hun ikke have. Det synes jeg ikke. Nej. Nattøj. Hov. Jeg så lige den der og tænkte, ja. Den kan jeg godt lide. Ej, den mørkebrune farve er altså bare virkelig flot til hende. Så skal vi jo have nogle ret højtalede. Det kunne godt være lidt ala det her. Ej, hvor er de søde. Nej, hvor cute. Uden sko, tak. Ej, prøv lige at se hende. Hvor er hun bare smuk. Du behøver ikke den der hat. Det synes jeg faktisk ikke. Er der nogen hat, vi skal have på? Det synes jeg ikke, der er. Jeg har ikke lyst til, at hun skal have hat på. Hun er så smuk.
Jeg tænkte faktisk lige, den der, kan man få den i brugen? Nej, det tænker jeg faktisk ikke lige. Oh, ej, denne her. Oh, nej, stop, hvor blev den af? Den der. Den er altså også fin. Den kan jeg altså lidt, den kan jeg altså godt lide. Så tænker jeg, at nogle jeans kunne være meget fine til. Nogle beskårne. Eller sådan nogle her. Ej, de er faktisk lidt fede. Og så nogle støvler til. De er faktisk lidt fede, dem her. Ej, prøv lige at se. Det er altså lidt fedt. Men, vi bliver nødt til at have noget armbånd på. Man kunne også have sådan en her på. Jeg kunne godt tænke, at man sad lidt lavere. Den der, den sidder faktisk rigtig fint. Og så et armbånd. Vi har nogle af de her favoritter. Jeg tænker, at den skal i være guld, matche en lille smule den der. Ja, igen. Det er en ankelkæde. Okay. Vi kan ikke have den på til den der. Der er også denne her. Nej, den sidder for højt. Jeg kan godt lide den her, fordi den ikke sidder så højt. Hov, armbåndet røg af igen. Vi skal have nogle fingernegle. Du. Er det bare sådan meget neutralt? Det tror jeg faktisk, det er. Jeg tror, vi tager den her, og så skal vi have en halskæde, der passer til. Halskæde. Lad os lige komme ned. Altså, det her kunne faktisk være meget sødt til, men jeg tænker faktisk også lidt, at den gerne må hænge ned. Der er også den her. Den ville faktisk have været fin. Til det første. Kunne godt tænke mig, at den hang lidt mere. Hvorfor er der ikke så mange af. Åh, det er fordi, den er under blå. Godt så. Nu er der lidt mere at vælge imellem. Den der er mega sød til hende. Og jeg tænker faktisk lidt, at den skal vi også have her. Eller noget lignende. Denne her. Ej, ja. Super cute. Jeg tænker også. Jeg kunne godt tænke mig at give hende lidt smykker på igen. Vi skal have armbåndet. I guld. Og negle. Fingernegle. Jeg kan så rigtig godt lide dem her til hende, at de er sådan lidt neutrale. Yes. Så skal vi have noget tøj på. Til at svømme i. Og jeg kunne faktisk godt forestille mig, at hun havde noget bikini noget, der sad tæt. Som at man virkelig kunne bevæge sig i det. Altså rigtig badetøj. Men det ser ikke ud til, at vi har det her. Der er den der. Nej. Tænker jeg faktisk lidt, at jeg fjerner brun, så jeg lige kan se. De tænker faktisk også lidt denne her. Nej. Mere den her. Den kunne jeg godt forestille mig, hun havde på. Uden sko, tak. Eller sådan noget som den her. Hun kunne også bare have denne her på, som matcher den, hun havde. Ej, den er cute. Hvad valgte vi af nattøj? Nå ja, rigtigt. Eller, rigtigt. Det kan jeg faktisk godt lide. Men måske det bliver lidt for varmt. Hvor er den henne? Er det fordi den ikke er under varm vejr? Nej, hvor er den henne? Er den ikke under broen, eller hvad? Hvad sker der? Der var den. Okay. Det er den der. Det er. Hovsa, stop. Clumsy Alien. Den skal vi lige have fundet med det samme, fordi den vil være perfekt hertil. Den vil jeg gerne have. Indhold. Brugerdefineret. Og Clumsy Alien. Den er her. Der var den. Brun. Og så tager vi lige jakken af. Den er faktisk meget sød, den der grønne en. Den kunne godt være, at vi beholdt den. Godt. Ja, vi kan godt beholde det her. Nej.
kunne også tage sådan noget her på. Hun kunne også have sådan noget eller det her på. Og den er godt nok ikke særlig brun, synes jeg ikke. Den her kunne faktisk også være virkelig sød til hende. Hold da op, hun har nogle mavemuskler. Det var da helt vildt. Ej, de her, de er også meget fede. Okay, hun bliver meget anderledes, end hvad jeg lige havde tænkt. Og ved I hvad? Det gør mig ingenting. Det gør ikke noget, at det ikke bliver ligesom man plejer. Og ligesom man altid lige kunne tænke sig. Og bare det der med, det er lidt anderledes nogle gange. Ej, jeg kan virkelig godt lide hende. Jeg tænker igen, man kan godt give hende sådan en på her. Har vi en lidt mere, eller den der, den kunne faktisk også være fin. Den er, tror jeg. Og armbånd i guld. Og nogle negle i brun. Halskæde. Og måske en ørering. Hun kunne faktisk godt have fået ørering i. Nå. Halskæde. Ah, stop. Stop, stop, stop. Halskæde. Altså, jeg er altså en lille smule vild med dem der sløjfer til hende. Jeg synes, de er så fine. Ikke lige den er mere simple sløjfe. Den her. Jeg synes virkelig, det er sødt til hende. Skal vi have nogle øreringe af en art? Altså, jeg glemmer nogle gange, at jeg bare har valgt... at det skal være inspireret af. Godt. Du kan ikke have øreringe i. Jeg gætter på, det er nærmest alle sammen. Nej, ikke dem her. Så kan du måske... Nej, det kan du ikke. Nope. Jeg har ikke lyst til, at du skal have k-øreringe i. Så nej. Ingen øreringe. Heller ikke æderkoppe. Nej, okay. Ingen øreringe. Det er okay. Godt. Så skal vi til det her. Egentlig nogle ret fede bukser. Men... Det tænker jeg, at vi skal have nogle andre på. Jeg kunne godt tænke mig at tage lidt højere, faktisk. Sådan her. Det er meget fint. Ej, hendes numse stikker ud. Det er... trøjen, der gør det. Eller buksen. Det er buksen. Okay, så kan vi ikke have de bukser på. Men så kan man da have nogle andre bukser på. Nej, ikke dem der. Hun kunne også have sådan noget her på. Men det har hun bare ikke haft før. Ej, de her, de er også meget fede. Dem kan jeg faktisk rigtig godt lide. Og så nogle støvler, som er brune. Hun kunne godt have dem her på igen. Det kunne hun faktisk godt. Det er jeg faktisk ikke helt særlig meget imod. Det eneste, jeg er lidt imod, det er, at jeg gerne vil have den der halskæde igen. Ej, jeg synes altså, hun er super fin. Men jeg har... det er hårdt der. Jeg har lidt lyst til at ændre den der halskæde. Men altså, hun er jo også kun inspireret af Pocahontas. Det er jo ikke Pocahontas. Og så give hende den der. Ej, jeg synes, hun er super fint. Er der noget, hun mangler? Her har hun fået hasket. Måske armbånd her. Nej, hun har jo den der armbånd. Den er faktisk også rigtig fin. Den tror jeg faktisk, jeg bedre kan lide. Ej, kan jeg bedre lide den? Det tror jeg faktisk, jeg kan. Kan jeg have begge dele? Det kan jeg. Jeg tror mere hverdagsfest ting. Så hvad har jeg fjernet? Har jeg fjernet noget? Det har jeg. Jeg fjerner den der. Jeg tror faktisk, at jeg hellere vil have den der på. Og så vil jeg gerne fjerne den her også. Ja. Og så kan vi jo lige dobbelttjekke, at der er ikke bare lige en af dem, vi kan have på. Det er der ikke. Kan man have den her på? Nej, det kan vi i hvert fald ikke. Hvad hvis man går herned, så kan man have denne her på.
Kan vi lige zoome lidt ind? Man kunne godt have den der på. Det kunne da være meget fint. Lidt anderledes. Jeg kan også have en navlepiercing åbenbart. Hendes navle sidder der overhovedet. Altså, er det ikke hendes navle, der er lige der? Den der, den passer lidt bedre. Nå, jeg har aldrig prøvet den her. Skal vi prøve det? Skal vi have den med den blå her? Så vær, at vi skal fjerne den der kæde, så. Der var den. Det er da meget sjovt. Det har jeg ikke prøvet før. Jeg ved heller ikke, hvad dem her de er. Wow! De er flyvende. For Sørensen, de er flyvende. Dem skal vi ikke have. Nej, tak. Men lad os få den der igen. Skal hun have nogle ringe på her? Nej, det skal hun ikke. De går i vipperne, så det skal hun ikke. Jeg tror... nej, nej. Nej, se nu lige der. Hvad sker der med hendes øjenvipper? Jeg havde ikke opdaget, at både mavepiercingen og mavebæltet der, det går i øjenvipperne. Så vi går lige så stille tilbage. Fjerner det, vi har fundet. Det går langsomt, men det går fremad. Men jeg tror også, at jeg vil til at slutte af nu. Sådan. Endelig. Nå, skal vi lige dobbelttjekke de andre? Nej, den der, den går ikke ind i, vel? Nej, det gør den ikke. Og den der, hun ser så fin ud. Hvad med dem her? Der er heller ikke noget. Nej. Ej, hvor synes. Altså, hun... Altså, jeg ved ikke hvorfor, men når jeg laver simmer, så laver jeg meget sådan, at de har en farve, de kan lide. Jeg ved simpelthen ikke hvorfor, men når jeg vælger en simmer, så er det bare, du kan lide blå, du har blåt tøj på. Du kan lide grønt, du har grønt tøj på. Du kan lide rødt, du... Jamen, jeg ved ikke hvorfor. Men det kan godt være, jeg skal til at øve mig i det, men de her prinsesser her, de er jo også... De har jo en farve, de nærmest har. Men jeg vil sige, det var det for i dag. Nu har jeg været i gang med Pocahontas i et stykke tid, og det har været super hyggeligt. Jeg håber, I kan lide det her, og hvis I har noget inspiration til mig, eller nogle gode råd til mig, så husk at skrive det i kommentarfeltet. Kan I have det rigtig, rigtig godt? Hej!